Jeg vil lave et stort vandret knaphul. Og her strikker jeg hen til der, hvor mit knaphul skal være. Så lukker jeg 4 masker af. Så strikker jeg videre på pinden. Og så vender jeg. Og så strikker jeg hen til 2 masker før selve knaphullet. Og de 2 masker strikker jeg ret sammen. Og nu har jeg jo mistet først 4 og så 1 til, så derfor slår jeg nu 5 masker op. Og det gør jeg med det, der hedder halvstik. Masker, og så strikker jeg videre. Og på næste pind, så strikker jeg så hen over de 5 nye masker. Og her kan I så se mit store vandrette knaphul, der er fint ligesom lukket af i den ene side, så det ikke gaber der. Det er derfor jeg strikker 2 ret sammen i den side. Så det giver sådan en fint lukket knaphul, der er vandret.